Den 4. juli 1917 åbnede briterne offensiven ved Messines. Messines er egentlig et forkert ord at bruge, for det er det franske navn for stedet her. Ja, undskyld, der er biler her, det er vi nødt til at finde os i. Messines er egentlig det franske navn for stedet her, og vi befinder os egentlig ikke i Frankrig. Vi befinder os i Flandern, og stedet hedder faktisk Mesen. Højdedraget er ikke særlig højt. Når man kigger rundt i landskabet her, så er der ikke noget, der stikker mere end 2 meter op over noget som helst. Så højderyg er altså et meget flot ord for det, men det er højt nok til, at man får et overblik. Man har rent faktisk mulighed for at ligge heroppe og kigge ned over landskabet. Og det er klart, det er ikke særlig rart for de britiske tropper, fordi det er tyskerne, der ligger og kan kigge ned over dem. Derfor så åbner man denne her offensiv, hvor man søger at slippe af med de tyske observationsposter heroppe. Det gør man ved at grave ikke én mine, nej, man graver 22 miner ind under de tyske linjer, som på samme tid bliver armeret, og så bliver de på et givet signal trykket af, bam, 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 og så ryger hele den tyske frontlinje her. Problemet er bare, at det ikke alle de miner, man har gravet ned, der bliver detoneret. Der er en af dem, der simpelthen ikke går af. Og så er der en, som er blevet opdaget af tyskerne, og derfor er blevet forladt i sidste øjeblik. Problemet var, at man havde noget at armere den. Der var blevet placeret 22 tons ammonal, altså det britiske foretrukne sprængstof her, i et minehul, som var gravet 500 meter under ingenmandsland over under den tyske stilling. Der var så blevet lavet et lille kammer, og der havde man så lagt de der 22 tons sprængstof. Man graver 23 meter nede i jorden. Men problemet er, at da de andre miner går af, så kører musikken jo, så stormer man frem, og kampene går i gang, og det hele bølger frem og tilbage. Og det korte og det lange, det er, at man glemmer simpelthen den her ene mine, der er efterladt. Faktisk er der to, jeg står og lyver for jer. Der er to miner, der ikke bliver sprængt. Da krigen slutter i 1918, når ja, så begynder folk at vende tilbage, og folk genopbygger deres gårde, sådan hvor de var vant til at have dem og sådan noget. Og her på stedet, der havde altså ligget en gård. Nu lå der så en mine nedenunder. Det vidste de arme bønder ikke, da de vendte tilbage. Så de byggede gladeligt deres gård ovenpå en gang til. Efterhånden så bliver man så opmærksom på, når historikere roder i de gamle arkiver og sådan noget, at det var måske ikke noget særligt godt sted at bygge et hus. Det er faktisk en rigtig heftig K3'er på bygningsvurderingen her. Den ene af de miner, der var tilbage, den eksploderede i 1957 under tordenvejr. Det er simpelthen et lynnedslag, der aktiverer den. Og den eneste faldende ved den lejlighed, det er en ko, der bliver dræbt ved detonationen. Men den anden, den ligger her endnu under gården her lige bag ved mig. Le Petit Douve eller La Bassecour, der ligger stadigvæk den dag i dag 22 tons 100 år gammel engelsk sprængstof. Og der er ingen, der rigtig ved, hvordan det egentlig har det. Det kan godt være, at det er blevet udvandet, der er løbet så meget vand henover, når grundvandspejlet har rejst sig igen osv., at det er fuldstændig vasket ud og totalt ufarligt. Vi kan i hvert fald sige, at i 1957, der var det aldeles ikke spor ufarligt. Så det kræver gode nerver at være landmand inde på den gård der, fordi man bor helt bogstaveligt talt oven på 22 tons sprængstof. Jeg er ret glad for, at jeg ikke bor her.